Hej piger og drenge. Velkommen tilbage til Last of Us. Så lad os som altid bare springe ud i det. Lad os tjekke herovre. Nej. Der var vist ikke noget her. Jeg mener, der er noget herovre, men jeg er ikke sikker. Jo. Come on, take it. There we go. Oh, jeg tror ikke, det kan lade sig gøre. Nej. Så guys. Tak fordi I ventede. Jeg stikker herovre. Nej, der var ikke noget. Der jeg kan. Nej. Det er en dør, der var låst. Ew. Nej, så ikke hos morgen, der var noget. Spooky. Test, you hear that? Yeah. Sounded pretty far away, though. Are we safe? For now. Come on. To hoveder tænker ens. Come on, Joe. Det er faster. Yep. Well, there's the Capitol building. Yeah. We need to get around this mess. This is the downtown area? Oh. Let's keep check den her vej. Now it's a giant wasteland. Let's see om der er noget den her vej. Nej, okay. Det var lige meget hvad for en vej det var. Over here. Yep. Let's check herover. You find anything over there? No. Keep looking. Yeah. You just stay close to her for now. Roger, Roger. Right here. Hey, Tess. Coming. Ooh. Oh, bingo. Desværre ikke bango. Skid leaf. Yeah. Yeah, might be. Let's not stick around. Lad os stikke ovenpå først. Nice. Ja, som der så det aldrig kom. Nice. Okay. There we go. Så kan jeg lige snuppe det sidste. There we go. Tape. Tror I det er laminetape eller gaffatape?
Der er definitivt hvert fald noget der. Men lad os lige tjekke den her dør først. Der var sgu banko. Super. Her sker der ikke noget ved, at jeg løber lidt. Damn, klikkers. Yep. Sort of. They see using sound. Bats? Like bats. That's how they spark. That's right. Well, building feels like it's about to fall apart. Nice. Watch your head. Nej, det var ikke en skuffe, jeg kunne gøre noget ved. Nice. Okay, så langt, så godt. Come on, Tess. Give me a hand. Bam. Boom. Boom. Ow. Kablam, kalpumi. Det var godt, jeg ikke helt mig op, var. Search for supplies. Du siger noget. Oops. Nice. Rust. Mosten. Sværing, snacks. Oh. Ah. Thanks. There we go. Voilà. Super. Den er låst, men jeg kan åbne den. Go. Du skal ikke efter app, Joe. Lækkert. Mums. Let's get the hell out of here. Oh boy. Lad os lige tjekke herovre. Nej, der var ikke noget. Nej, ingenting. See if there's a way through. It's clear. Come on, Aaron. Right, nice. You're up. Come on. You got it. Nå, Bette, det er rigtig sjovt. That is so creepy. But I love it.
Tag en flaske. Ja, jeg har en mursten. Nice. Lad os lige double check her. Mursten er bedre. Ah, cool. Nice. Ah, goddammit. Lad os tjekke herovre. Okay, der var lige lidt der, men jeg havde ikke brug for det. Det var det. Og endnu en flaske. Masser af flasker. Det var godt. Boop. Ah. Lækkert. I think that's it. Ellie, you okay? Other than shitting my pants? Go. All right. Come on. Stairwell's blocked. Yep. Should we go back up? Oh, this is crazy. Oh, don't like this. Don't look down. Are you serious? Shrek, I'm looking down. Come on, Jill. Woo! Ja, det er stålkabler. Så... Nice, I'm gonna need that. Helt nyt våben. Yeah. Nice. Jeg ved, hvordan man gør det. Mhm. Okay. Mhm. Lad os snuppe ham her først. Sådan der. Nå, han droppede ikke noget som helst. Venter lige på, at... Det er ham derovre. Skal have en lille smule tålmodighed. Der vi går. Endnu et bat. Hvis vi kommer til at få brug for det.
ham der vi venter på. Nice. Har vi ham? Jesus motherfucker. Ow! Holy shit! Skidt blev drenge. Prøver bare heldigvis en gang til. Jeg ved ikke lige hvordan at de kunne høre mig. Men det kunne de. Jo. Den gang der prøver jeg noget helt andet. God damn it. Det er fordi jeg har været i gang med at spille et andet spil. Det var det irriterende, så misser jeg fuldstændig op på hvad jeg skal. Det var da smadret irriterende. Okay. Den der. Okay, super. Venter lige på, at han bakker ham her. Det er utroligt, at de kan høre mig. Prøv bare igen. Sådan der. Yep, I'm fucking running. Come on. Come on, take it. Run, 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 run. Don't stop, run. Okay, vi venter lige på ham. Okay, hvor er han? There we go. Alright, come on down. Easy peasy. Selvom jeg døde nogle par gange. Get out of here. There we go. Det gik udmærket.
Nej, vel, at mursten, de er stærkere. De skader også mere. Men det gik. Jeg må lige få det her gjort. Jeg mener, han har nogle skud, ham der er bag os. Ham der. Ja. Hvis jeg ikke skulle tage meget fejl. Go. Alright, hold on. Perfect. One bullet, are you serious? Go. Yes, ooh, lækkert. Mhm. Ja, det var okay. Go. Let's get to it. Boom. After we get back, we can take it easy for a little while. You want to take it easy. Hey, you're the one always going on about laying low. And you always brush me off. You? Well, not this time. I believe it when I see it. Yep, this is right here. Jeg ved ikke, hvor mange der ved, at der ligger noget herovre. Lækkert. Men jeg ved i hvert fald, at jeg gik glip af det. Første gang, at jeg spillede det. Go. Lad os lige dobbelt-check herovre. Det, der var ikke noget. Lækkert. Lad os lige se om jeg kan... Nej, jeg har ikke mere jeg kan lave. Jeg skal se noget her, hvor jeg kan bruge. Lækkert. Vi... Yep, vi finder ud af hvad der er her. Let's hope there's someone alive to meet us at the drop-off. It's gonna be fine. Grab his Molotovs. Ho ho, yeah, baby. Det bliver næste gang. Håber I har nydt denne lille video. I ved, hvad I alle sammen skal gøre. Snes, hygge og alt det der. Hej med jer.